Jeg skal lige handle noget. Hej hej. Hej småbørn. Nu har jeg så hættet. Åh, det drætter mig altid der. Jeg kan snart ikke bære det. Se, nu har jeg hentet den her. Nå, hvor var det nu, I kom fra? Nå ja. Ah. Ja. Hvor er mit boldtræ? Ja. Virker den telefon vist ikke mere. Jeg tror, jeg vil gå op og tage mig en lur. Kan jeg have det så længe?